Hej, jeg hedder Kasper. Og jeg hedder Jesper. Og sammen der laver vi Be Loud. Be Loud, det er et fitness-event for alle. Ikke mindst for dig. Du skal komme med. Sidste år lavede vi det i Turbinehallen i Aarhus. 300 mennesker, 11 hold. I år har vi fundet et endnu bedre, endnu vildere, endnu større, sindssygt lækkert sted. Hermans i Tivoli Friheden. Det er en fantastisk sted. Du skal glæde dig til at se det. Du skal glæde dig til at komme. Vi glæder os til, at du kommer. Der bliver 12 hold, de bedste instruktører. Kæmpe lyd- og lysshow fra den her store, flotte, fantastiske scene. Stort lokale, stor foyer ude foran, hvor der sker en masse lækre ting. Så det bliver bare en oplevelse uden lige. Og vi vil have, at du kommer. Og vi vil have, at du får det mega fedt. Og du er højlydt, og du giver den gas. Ja. Vi ses. Ha' det godt. Be Loud!